Yeah. Ja, det er fint. Ja, det kan jeg ikke lige klare. Og til geografilærerne kan man også sige, at et problem er, at her har været en sø. Prøv lige at se. En legoklods. En legoklods? En dansk til. Er det makrofotografering? Ja. Nej, det er en legoklods. Det er en lego. Det var dog meget. Det må vi have reklame for det. Yes. Og jeg barnet med. Se. Der er en smuk, smuk, smuk. Hamma, Mali, Petit, Junior. Mor for 3 måneder siden. Der var de bedste farver på os. Ja, det kunne de lige kende. Your beautiful eyes. Det er artificiel. Ja, man bruger blandt bladene, så er der nogle andre. Lad det flyve. Lad det flyve. Thank you.
også er noget jer, så skal I ned på den her måde, og vi står med den. De vil blive opkaldt som forhør. Men han kan. Det er du foran, Jay. Gada.
Nå er det nogle skrappe farver der, ikke? Altså græsset der. Skrappe der.